Hej! Yay! Og ja, velkommen til Lille Ekstra-mindst. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave i dag, så ja, farvel! Ej, jeg har måske lyst til at spille lidt på arena. Det er bare lige sådan, at det kommer måske lige lidt nyt op og sådan noget. Jeg kommer nok ikke sige sådan noget specielt og sådan noget. Men jeg kan for eksempel sidde og tale lidt om den nye opdatering. Det er jeg lidt tænkt over, men det bliver så ikke så lang video. Det kan være, der er nogle specielle andre nyheder. Men jeg kan starte med at sige, at måske har I set den nye opdatering. Ikke den nye opdatering, men den der anden video med at hvad var det nu det? Men jo. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg skal sige. Hvad var det nu, jeg skal sige? Jo, den nye opdatering. Altså, hvad den seneste nye opdatering, der måske skulle komme snart med korttinen og sådan noget. Ja, altså, hvis I nu har venner eller sådan noget, eller ja, ikke søge venner, eller bare random måske, jeg ved ikke så meget om det, om den nye opdatering, så kan I se, jo, så kan I give gaver og sådan noget. Altså hvis du nu vil give et C-kombo, altså guld C-kombo og sådan noget, og hjælpe dine kammerater, ja, så kan I måske for eksempel lige låne det og sådan noget, og så giver han den tilbage. Så det er jo faktisk en faktisk god opdatering, en lille ekstra, man faktisk har lavet, altså at låne kort og sådan noget. Altså det kan man også godt, hvis man havde planer om det. Og så, ja, og det andet man også kunne lave en ny opdatering. Prøv at vente lidt, det lyset skarper lidt på den der. Det lyder ikke så godt. Så ja, ellers kan I også bare bytte og bare beholde kortene for at være lidt troll over dine venner. Men ja. En lille ekstra mindst har valgt fundet på en rigtig god opdatering til det. Så nu skal du ikke bare bekymre dig over, at i event vinder du aldrig noget sådan noget. Jo, du gør det, for dine venner hjælper dig. Hvis du kender nogle venner, der hjælper. Det gør jeg i hvert fald for eksempel. Ja. Men ja. Der er også noget andet, jeg måske ikke lige har sendt ind på den der Facebook-side, som alle sammen ved godt. Ja, det er nemlig et meget specielt lidt. Okay, det er ikke meget specielt lidt, men det er i hvert fald noget med, ja, hvad skal jeg sige? Jo, nye kort, så også Hulk. Ham kan man faktisk også godt vælge snart. Men ikke det. Men du kan se, hvad stjerner din level har, altså hvis bronzekort 1 og sådan noget. Det er også en ny opdatering, der de snart vil lave og sådan noget. Så ja, glæder jeg nu til den opdatering og sådan noget. Og så skal der også godt være nye eventer kommer. Det plejer det næsten at være sådan 2 eventer cirka. Så ja, det skal I hvert fald glæde jer til. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til den opdatering kommer. Så ja, ender måske noget andet specielt nyt ved Lille Ekstra-mindst. Ja, jeg har måske brokket mig lidt over, som I så i sidste episode, at grafikken det er rigtig dårligt. Hvis jeg nu gør sådan her. Prøv at se, den der grafik. Den er blevet større nu, ligesom. Og det er specielt nok, at den ikke gør det på min telefon. Altså, hvorfor skal man gøre det på en, en iPad og sådan noget, hvis I har undret jer over det. Men jeg synes i hvert fald, det er også træls og sådan noget, så, men det er i hvert fald ikke noget, jeg vil lægge mærke til. Jeg vil prøve bare, sådan er det. Det kan være, der kommer en ny opdatering. Færdig arbejde, sådan. Ej, det skal da i hvert fald godt. For jeg kan ikke leve med den her opdatering hele livet. Hvad så, hvis jeg ikke kan spille det mere? Så ja. Men det var så lidt specielt nyt om Lille Ekstra-mindst.
og hvorfor jeg spiller her og sådan noget. Jeg kunne lige så godt lave noget andet. Men det er bare lige sådan, at I kunne få kort info om det her. Så ja. Det sidste jeg måske vil gøre, det er at jeg tror ikke jeg skal så meget mere. Tror jeg vel. Jo, en ting mere er at nu er I måske klar til at I kan gå videre til næste eventyr, hvis I gør det der og sådan noget. Men nej, det er der ikke. For den her dumme beretning skal absolut lige stoppe mig. I 5 dage sådan noget. De skal den først nå over til den anden ø i 5 dage. Ja, en rigtig træls opdatering af sådan noget. Synes jeg i hvert fald. Men det gør måske heller ikke noget. Altså, så kan man glæde mig til det og sådan noget. Og når den her den er færdig, så lover jeg med det samme folkens, at vi spiller det her. Garanti. Så ja. Tak fordi I vil se med, folkens. Og jeg glæder mig til det næste gang, når vi skal optage, vi skal spille denne her event. Så ja. Tak fordi I vil se med. Bye bye.